I dag har børnehavebørn fra Vejle været i Vissensgade for at pynte nogle flotte juletræer. Til gengæld så fik de sådan en lækker kage. Og det er dig, Mette Foster, der lavede den. Hvordan var det at være i Vissensgade i dag sammen med alle børnene? Det har været en kæmpe fornøjelse at være her og bakke op om sådan et mindre lokalt arrangement, hvor man gør nogle børn rigtig juleglade. Og man kan sige, forhåbentlig så kunne de rigtig godt lide de her små æble-cupcakes. Og hvis det nu er, at man selv rigtig godt kunne tænke sig at komme i gang med julebaningen, eller bare baning generelt, så kan man jo prøve at gå ud og lede efter sådan et eksemplar af min bog Bagelyst. Jeg tænker, det er den perfekte julegave til lige at smutte ind under juletræet. Hvordan har det været for dig at vinde det store badedyst? Det er efterhånden et stykke tid siden, men lige pludselig er det blevet dit liv. Kan man ikke sige det? Altså, det har været en stor omvæltning at vinde bagdysten, fordi jeg lever af det nu, og det er det, jeg gør. Jeg har opgivet alt andet, jeg havde gang i. Men når det så er sagt, så er det jo alt andet lige faktisk bare en fantastisk omvæltning. Altså, det er jo super skønt at få lov til at leve det, man elsker. Og i dag skabte du glæde i Vissensgade. Ja. Forhåbentlig så skabte vi en masse glæde. Jeg tror, der var en masse glade børn i hvert fald. Ingen tvivl om det. Velbekomme og glædelig jul.